Så her kommer jeg sådan ind, badeværelset derinde, og så er vi sådan lige ud til gaderne her. Så snart skal vi mødes med min mors veninde og hendes dreng. Jeg synes, det er meget godt værelse. Og jeg har hall. Deres hall for New York også har vi været lige ved siden. Der er sådan lige ved siden af Espresso House, så er der. Ja, vi har en Espresso House lige ved siden af vores hotel. Og så der er ligesom hall herfra. Det filmer jeg lige hurtigt. Fik lov at være noget. Jeg blev set, jeg blev forstået. Reddet i flod. Jeg stod ved et par gange, men jeg tabte ikke gulvet. Jeg siger så meget ord, men jeg holder hvad jeg lover. Jeg har gået så langt, selvom ingen før har gået der. Ja, jeg fik nogle chancer, men fucking også stod der. Jeg fandt vejen uden backup. Jeg fandt kvinden og det slog down med mig. Byggede et liv og så det adder. Lavede nogle nye mennesker, vi kunne blive det hele tid. Så hvis jeg har et moment, hvis det var det, der var ment for mig, tro mig, så er det okay. For jeg fik det, jeg med, for jeg fik det, jeg med. Jeg fandt vejen uden backup. Jeg fandt kvinden.